snakker. Hej, jeg hedder Ida, og jeg spiller Luca i klassen. Og jeg hedder Otto, og spiller Nora i klassen. I dag der skal vi lære Otto lidt bedre at kende. Så derfor har vi fået lov at have en forlystelsespark helt for os selv. For det her, det er et umuligt interview. Tænd for vandet! Når forlystelsen starter, begynder interviewet. Otto skal svare på så mange spørgsmål som overhovedet muligt, imens forlystelsen er i gang. Men der er et benspænd. Otto skal spise et kæmpe bolche imens. Så er vi i gang. Hvad er den højeste streak på Snapchat? Tæt på 100, vil jeg sige. Skiferie eller solferie? Begge dele er godt, men jeg vil faktisk sige skiferie, fordi det er mere hyggeligt. Kan du bedst lide camping eller all inclusive? All inclusive. Mørkt hår eller lyst hår? Mørkt hår. Kan du spise der bolse? Ja. Hvilken app kan du ikke undvære? Instagram? Snapchat? Ja, okay. Hvad er du mest bange for? Advarsel. Benspænd elimineret. Dukke. Vil du helst være et rum fyldt med slanger eller edderkopper? Slanger. Strand eller pool? Pool. Bedste gave, du så fået? Da jeg fik en mobiltelefon. Hvad er 5x5? 25. Ja. Hvem vil du helst spille på klassen, hvis du ikke må spille Nora? Jeg vil faktisk. Jeg synes, han har en fed rolle. Hvad fik dig til at gå til casting mod klassen? Jamen, jeg gik til noget skuespil, og så kom der en besked om, at man kunne tage til casting mod klassen, og det synes jeg lød fedt. Vil du helst kunne flyve eller gå på vandet? Gå. Vil du helst have 1 million kroner stående i hånden i dag, eller få 10 millioner kroner om 10 år? 10 millioner kroner om 10 år. Vi er nået alle spørgsmål. Der er ikke flere spørgsmål tilbage. Nå, det har vi. Ja. Vanvittigt. Jeg er blevet virkelig våd. Ja. Ja. Det er lidt træls, vi ikke har noget skiftetøj med. Selvom vi blev lidt våde, så var det stadigvæk virkelig fedt at lære Otto lidt bedre at kende. Hvis I vil se mere til mig og alle de andre på klassen, så klik her.